en kilehæl, som strikkes fra tåen op, der skal man jo begynde at tænke anderledes og modsat af, hvad man ellers vil gøre. Så det, man starter med, det er, at man tager masker ud som en kile på hver sin side af hælen. Så jeg har strikket min strømpe, her det er sådan en fodformet tå, op til der, hvor jeg skal starte med at tage ud til kile. Og hvor langt det er, der må man kigge på en opskrift, hvor man kan se, hvor mange centimeter man skal strikke. Det er lidt forskelligt. Men her har jeg strikket et mønster på vristen, så derfor skal jeg over og ligesom starte på det, jeg vil kalde fodens side, altså fodens masker. Det er her, vores hæl skal være. Og nu skal jeg så starte med at tage ud til kile for at have nogle flere masker til min hæl. Og her vil jeg tage ud 5 gange på den her størrelse. Og det jeg gør her, det er, at jeg strikker først en ret, og så laver jeg en udtagning her, og her laver jeg det, jeg kalder en venstre udtagning. Jeg samler lænken op, sætter den op på pinden og strikker drejet. Og så strikker jeg over til den sidste maske. Her laver jeg så det, jeg kalder en højre udtagning. Der samler jeg lænken op forfra og sætter den direkte op på pinden, og så strikker jeg ind foran i lænken. Og så strikker jeg den sidste. Så nu har jeg lavet en udtagning i begge sider. Og det skal jeg så gøre 5 gange i begge sider på hver anden omgang. Så jeg strikker over alle masker, og så laver jeg det igen. Så jeg har 5 udtagninger. Nu har jeg så lavet de 5 udtagninger i begge sider på hver anden omgang. Sådan så jeg startede med at have 24 masker. Nu har jeg 34. Og det vil sige, at jeg herover har 24. Efter den sidste udtagning har jeg samtidig flyttet 2 masker fra vristens masker over på hælen. Og det samme har jeg gjort i den anden side. Sådan så jeg kan godt se, at jeg har lidt færre masker på den måde. Og det er simpelthen grunden til, at jeg flytter 2 masker over. Det er simpelthen, mens jeg nu strikker hælen, så får jeg ikke sådan et grimt mellemrum. Det kan jeg undgå, sådan et hul på den måde. Så det er det, jeg har gjort nu. Så nu skal jeg i gang med at strikke selve hælen. Så nu strikker jeg hen til de sidste 5 masker på pinden. Plus de 2. I kan se, at jeg har 2 fra vristen, og så har jeg her, og så ligger min udtagning. Så nu strikker jeg hen til de sidste 7 masker, fordi det er 2 masker fra vristen, plus de 5, jeg har lavet udtagninger på. Jeg har de 2 fra vristen, og så har jeg 5, det vil sige, at jeg har 7 i alt. Så vender jeg. Nu strikker jeg så fra vrangsiden. Så starter jeg med at lave en vendemaske, og det gør jeg ved at tage masken løs af, vrangløs af, hvor jeg hiver i min tråd, sådan så min maske kommer til at ligne et A. Og så strikker jeg nu vrang, fordi jeg er på vrangsiden. Og nu strikker jeg så over til de sidste 5 plus de 2 masker fra vristen. Det vil sige, til jeg har 7 tilbage. Nu har jeg så de 2 af vristen og 5 masker. 7 i alt. Så vender jeg også her. Og nu laver jeg igen en vendemaske. Tager tråden løs af. Jeg hiver ligesom i tråden, når jeg hiver den af på den måde her. Og så strikker jeg over til
2 masker før vendemasken. Jeg har min vendemaske her, og den kan jeg kende ved, at den ligesom ligner 2 masker. Og så har jeg 2 masker før. Jeg vender, laver min vendemaske, og nu er jeg på vrangsiden, så derfor strikker jeg vrang over til 2 masker før den sidste vendemaske. Jeg har min vendemaske her, og så har jeg 2 masker før, så nu vender jeg. Jeg laver min vendemaske, og det her, det gentager jeg. Nu har jeg så vendt, og jeg er kommet over på vrangsiden, har min vending, og strikket 5 vrang, og kan vende igen, fordi nu har jeg 2 masker før den sidste vendemaske. Og det gør også, man kan også tjekke det på den måde ved at sige, at I kan se, at jeg har 3 vendemasker, og hvis jeg i øjeblikket lige lave den sidste, så jeg har 4 i den her side, og hvis I ser herover, der har jeg også 4. Nu har jeg så lavet de 4 vendinger i begge sider, og nu skal jeg så til at have ordnet de her vendinger og fortsætte med hælen. Så nu strikker jeg ret hen til den første vendemaske, som jeg strikker ret sammen. Og jeg fortsætter hen til den sidste vendemaske. Og ved den sidste vendemaske, hvor jeg stadigvæk har mine 7 masker, der vender jeg nu. Så tager jeg masken vrang løs af med tråden foran arbejdet. Stram godt til her. Og så den første her, den strikker jeg så ret, selvom vi er på vrangsiden. Og så strikker jeg vrang nu over de andre masker hen til mine vendemasker, som også skal ordnes. Og når jeg er på vrangsiden, så strikker jeg vendemaskerne vrang sammen. Det var den første. Den næste. Og når jeg kommer hen til den sidste, så stopper jeg lige 1 maske før den sidste vendemaske, for den vil jeg også strikke ret. Og så strikker jeg den sidste vendemaske vrang sammen. Og så vender jeg. Den første her, jeg vil lige vise, at jeg har 7 masker over i den anden side. Det er meget vigtigt, at det er det samme maskeantal, man har på begge sider. Jeg tager den første maske ret løs af. Nu vil jeg så gerne strikke vævestrik på selve hælen her. Og det gør jeg ved, at jeg strikker en ret, og så tager jeg en ret løs af med tråden bag ved arbejdet. Og det gør jeg over til man strikker over til en maske før hullet. Og I kan se, at jeg strikkede det her vævestrik ved at tage en ret og en løs af.
Og nu er jeg så henne ved den sidste, den strikker jeg bare ret igen. Og nu har jeg så en maske før hullet. Og her vil jeg strikke drejet ret sammen. Og det gør jeg ved at løfte den første maske af og sætte den drejet op på pinden. Og det gør jeg også med den her maske. Og dem strikker jeg så drejet sammen. Det vil sige, at jeg strikker ind bagerst i masken. Så kommer de til at ligge så fint. Og nu vender jeg så. Nu har jeg 6 masker tilbage. Den første maske tager jeg vrangløs af med tråden foran arbejdet, strammer godt til, og så strikker jeg den her ret. Og nu er jeg på vrangsiden, og herover det her vævestrik, der strikker jeg vrang. Så nu strikker jeg hen til en maske før den sidste vending. Og den her før, den strikker jeg ret. Og så har jeg mit hul. Og her strikker jeg dem vrang sammen. Og nu har jeg så også 6 i den her side. Så vender jeg. Jeg fortsætter nu med at tage ind i hver side. På retsiden, drejet ret, på vrangsiden, vrang sammen. Den første tager jeg ret løs af, strikker en ret, og så laver jeg mit vævestrik her. Nu er jeg henne ved 2 masker før. Jeg strikker en ret her, og så tager jeg dem af, så jeg kan strikke dem drejet ret. Nu er jeg 5 masker tilbage. Tager den vrangløs af, tråden foran arbejdet, strammer til, og den her strikker jeg ret, og så strikker jeg ellers vrang over til en maske før hullet i den anden side. Den her før vendingen strikker jeg ret, og så strikker jeg vrang sammen. Og så vender jeg. Og jeg har også 5 masker her. Jeg fortsætter altså den her indtagning, indtil at jeg kun har 2 masker tilbage i begge sider, fordi det var de 2 masker, jeg havde lånt over for vristen. Så jeg altså på den måde har lavet 5 indtagninger i begge sider. Nu er jeg så færdig med mine indtagninger, og I kan se, at herover i den her side har jeg 2 masker, dem jeg havde lånt fra vristen, og her ligger mine 5 indtagninger. Og grunden til, at jeg lavede den her ret, det er, fordi jeg synes, det bliver så fint ved siden af indtagningen med retmasken der. Og I kan se det samme over i den anden side, hvor jeg også har de 5 og 2 masker tilbage. Nu er jeg så færdig med min hæl, og jeg har strikket det her vævestrik, der giver, at den ligesom bliver samlet lidt mere. Hvis ikke man vil strikke det vævestrik, kan man også bare strikke glat. Og nu kan jeg så begynde at strikke rundt på hele strømpen. De første 4 omgange efter hælen, så bliver jeg ved med at låne de 2 masker i hver side til fodens masker. Og når jeg så har strikket cirka 4 omgange, så flytter jeg dem over til vristen igen. Så undgår jeg det eventuelt hul, der vil være kommet imellem hæl og vrist. Og her kan I så se min hæl. Og der kan I så se 2 hæle nu.